Velkommen til VE-husene, hvor vi i dag skal ned og se det færdige byggeri. Jeg vil rigtig gerne vise jer rundt i både lejlighederne og de fællesfaciliteter, der er skabt hernede. Så kom med indenfor, så vi kan se nærmere på det. Så er vi rykket indenfor i en af vores prøveboliger her i VE-husene. Den vi står i nu er en treværelses på 91 kvadratmeter, der er helt ideelt til et par eller som en delelejlighed. Det, der er kendetegnende for alle lejlighederne hernede, det er, at de har et rigtig godt udeareal. De mindste altaner er 7 kvadratmeter, de største er 29. Men kom med ud og kig, den fantastiske udsigt. Prøv lige at se en fantastisk udsigt til Limfjorden. Det er helt fantastisk i dag. Og skulle du have behov for mere plads, end der er på din egen altan, så har vi skabt Aalborgs fedeste tagterrasse. Der er orangeri, der er fælles grill, og du kan nyde solen herop hele dagen. Det er bare at tage familie og venner med herop og nyde det. Kunne du tænke dig at se det her på egen hånd, så kontakt ejendomsmæglerfirmaet Torvald Christensen. Vi står klar til en fremvisning.